Hej, vi skal se lidt på skalarproduktet. Det har vi defineret her mellem to vektorer a og b, sådan at skalar eller a prik b vektor, det er lige med de to første koordinater gange sammen plus de to anden koordinater gange sammen. Og vi har set, at der gælder en række regneregler for skalarproduktet. Og nu vil vi gerne undersøge, hvad er det egentlig for et tal, der kommer ud her af skalarproduktet. Vi starter med at kigge på parallelle vektorer, og lad os starte med at sige, at vi har to vektorer, a og b, som er ensrettet. Så vi siger, a og b her, de skal være ensrettet, altså parallelle og pege i samme retning. Vi kan prøve at tegne et lille billede her, hvis vi har for eksempel a-vektor ligger her. Hvis b-vektor så skal være ensrettet, så skal den altså pege i samme retning og være parallelle, eller være parallel. Og så kan vi jo se, at det betyder, at b-vektor her, den må være lige med et positivt tal gange a-vektor. Så det vil sige, at vi kan skrive her, at b-vektor, det er lige med et eller andet positivt tal gange a-vektor. Og vi kan også se, at hvis vi tager længden af b-vektor, ja, så ved vi jo, at det er gange med en vektor med et tal. Det svarer bare til at forlænge den med tallet. Så da tallet nu er positivt, så må længden af b-vektor, det må være t gange længden af a-vektor. Så lad os prøve at se, hvad får vi så ud af skalarproduktet, hvis a og b er ensrettet. Så vi skriver a-vektor prik b-vektor. Og nu har vi jo set, at b-vektor, det er jo det samme som t prik a-vektor, så vi kan skrive a-vektor prikket med, og så skriver vi t a-vektor i stedet for b-vektor. Og så kan vi jo bruge konstantreglen her, det svarer til her, der står a prik, og så står der t b-vektor her, så kan vi ligesom sætte t uden for en parentes. Så kommer der til at stå t gange, og så ind i parentesen, der står der a-vektor prik a-vektor. Men så kan vi jo også bruge længdeformen her, der siger, at a-vektor prik a-vektor, det er det samme som længden af a-vektor i anden. Og i anden, det betyder selvfølgelig, at vi tager længden af a-vektor, og så ganger det med længden af a-vektor. Men hvis vi lige kigger her ovenover, så kan vi jo se, at t gange længden af a-vektor, det er jo det samme som længden af b-vektor. Så her står t gange længden af a-vektor, det kan vi jo så skrive som længden af b-vektor, og så gange længden af a-vektor. Vi sætter igen streg under den her. At t gange længden af a-vektor, det er jo det samme som længden af b-vektor. Men hov, her kan vi jo faktisk se, at hvis vektorerne er ensrettet, så er skalarproduktet faktisk bare det samme som længderne gange sammen. Så skalarproduktet mellem ensrettede vektorer, det svarer bare til, at vi ganger længden af de to vektorer, så det er det jo næsten gange. Vi kan lige se, hvad nu hvis a og b er modsatrettet. Modsatrettet. Hvis vi lige tegner et billede af det, så vil det altså sige, at vi har a-vektor peger her den ene retning, men så skal vi altså have, at b-vektor skal pege modsat. Men det betyder jo, at der findes et negativt tal t, sådan at b-vektor her er lige med t gange a-vektor. Vi skal gange a-vektor med et negativt tal, så kommer det til at vende rundt, og så skal vi have gange med det rigtige tal, så vi får længden af b. Så nu har vi altså, at b-vektor det er stadigvæk lige med t gange a-vektor, men t er nu et negativt tal. Og det betyder jo, at hvis vi skal have længden af b-vektor, ja, så bliver det lige med minus tallet gange længden af a-vektor. Fordi hvis t er negativt, så må minus t jo blive et positivt tal, og det er jo længder, vi har med at gøre her. Så længden af b-vektor, det er lige med minus det her negative tal, t gange længden af a-vektor. Og så kan vi jo lige se igen, hvad betyder egentlig skalarproduktet mellem a og b? Hvad er egentlig a prik b? Ja, vi kan jo se her, at b, det var ligesom før t gange a-vektor. Så det vil sige, så sætter vi lige det ind. I stedet for t-vektor, så skriver vi
t gange a-vektor. Og igen kan vi bruge konstantreglen til at sætte t uden for parentesen. Så står der a prik a-vektor. Og igen, længdeformen siger, at a prik a-vektor, det er det samme som længden af a i anden. Og i anden kan vi jo bare skrive som længden af a gange længden af a. Og så kan vi lige se her, at ligesom før, at t gange a-vektor. Ja, t gange a-vektor. Vi ved, at minus t gange a, længden af a-vektor, det er det samme som længden af b-vektor. Så t gange længden af a-vektor, det må jo så svare til minus længden af b-vektor. Så bliver det minus længden af b-vektor gange a-vektor. Vi sætter en streg under her, at altså t gange længden af a-vektor, det er det samme som minus længden af b-vektor. Hvad kan vi så se her? Jo, der kan vi se, at hvis a og b er modsatrettet, så er skalarproduktet lig med minus længderne gange sammen. Så hvis vektorerne er parallelle, så svarer det stort set bare til at gange længderne af vektorerne sammen, i det vi skal huske, at hvis vektorerne er modsatrettet, så bliver det minus produktet af længderne.